mere man er tiltrukket af en, jo nemmere er det for dem at få dig til at grine. I fucking hate you. Christian, hvorfor egentlig i helvede skal vi snakke om den voldtægtsforbryder til en pave? Hey, lille John, sæt dig ned, inden jeg får en til at sætte sig ned oven på dig. Jeg har min gode ven Daniel i studiet i dag, og vi vil gerne snakke lidt om paven. I bliver hans næste voldtægtsoffer. Hey, nødland din flyve og tage en tudkiks. Kan vi ikke lige få navn på paven, Daniel? Ja, han hedder et eller andet fucked up mærkeligt. Kan vi så få hans stregkodenummer? 31-70-1000-1000 eller andet. Alle de gode paver, vi har haft, er erstattet med en voldtægtsforbryder. Jeg sværger, hver en af de gamle paver vendte i deres grav, da den nye pave blev valgt. Det var faktisk sjovt, at den gamle pave trådte af som 85-årig. Så kom Lance Armstrong lige på banen. Jamen, har der lige nogle godter, der kan spice dig op, hvis du ved, hvad jeg mener? Og undskyld mig, men hvad helvede laver en pave? Nu må du lige have mig undskyld, professor Ishøj. Men hvis du ikke ved, hvem fuck paven er, hvor meget professori er der så lige over dig? Eneste jeg ved, det laver noget hvidt og rødt røg. Så vores nye pave knæpper små børn og ryger den fede. Lækkert! Hvad laver sådan en gammel, gråhåret støder med malerhue på? Tja, han render vel rundt og maler små børn med sin lille pensel. Hvad helvede gør han for verden? Spiller pik og vand og blomster. Og sidder og piller busmænd med en næse. Undskyld mig igen, professor Ishøj, men hvordan fanden piller du busmænd med en næse? Lad os se, hvad den danske befolkning har at sige om den nye pave. Skråstrege hen ad vejen ældre pave. Pavens hemmelige navn er John Hitler! Han er pavestolt! Paven er bare en gammel nissefar, der er træt af at skide. Paven er en egoistisk ostepølse med stegt fløde. Paven elsker små drenge. Motherfucking pedophile. Endnu en gang tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil støtte Agnes E på bedst mulig vis, I kan, så vi kan få dannet en rigtig god og hyggelig familie sammen. Nu vil jeg sætte mig ud i terrassen og få mig en rigtig dejlig varm kop te og studere, hvordan fanden man piller busmand med en næse. Hej hej! Let's go, motherfuckers. Hvad var det nu, jeg skulle sige? Jo mere man er til... I fucking Så kom Lance Armstrong lige på banen. What am I doing?